Hey venner. Ja. Jeg har billedhat på i dag. Undskyld, Grindway. Jeg ved, I godt kan lide, at jeg har logoet på her. Så nu skriver jeg det bare lige for sjov. Så er der lige Grindway her. Jeg kan også bare lige vise det her. Grindway Official. I øvrigt så ligner det der mærke, ikke? Faktisk noget, som jeg talte med nogle venner om på et tidspunkt, det var, at det ligner lidt rejseplanens logo. Men det var bare sjovt. Jeg rejser meget, så det er fint. Jeg er hjemme lige nu, og jeg har været til køreteam. Jeg kunne ikke nå at få lavet en god intro til dagen og sådan noget, inden jeg skulle ud og køre. Så jeg tænkte bare, nej okay, så får jeg bare lige sagt hej efter, at jeg er til køreteam. Det, der skal ske i dag, er egentlig, at jeg skal til multiparken her. Men jeg vil prøve at gøre det lidt anderledes i dag, sådan at vi prøver at sætte lidt ting på vejen til multiparken. Sådan der, ikke? Så det er egentlig, der skal ske sådan her. Lige nu, der vil jeg åbne mig en Monster Energy, fordi jeg har lige købt sådan en, og jeg havde virkelig meget lyst til en, altså. Nå, men den er herude. Ja, ja. Jeg har købt lige sådan en Monster der. En Mega Monster. Og den vil jeg hurtigt lige få drukket. Så vil jeg tage mit løbehjul og tage imod multipakken. Og jeg har rent faktisk en ting, jeg skal, og det er... Jeg skal rydde op på en værelse, det er en ting, og så to ting. Nå nej, vent, det har jeg gjort. Så det. Det som jeg skulle gøre i dag, det var at gå tur med hunden. Det har jeg gjort. Så skulle jeg rydde op på værelset. Det er jeg næsten færdig med. Okay, men så får jeg lige ordnet alt det der, og så ses vi her senere, når jeg begynder at tage noget med multi. Okay, vi ses lidt senere. Hey. Så er mig og Magnus. Magnus han kom faktisk med, fordi at han var i Hellerup. Han var kommet fra arbejde, så så vi skal lige have en bajer også. Jeg skal faktisk lige bruge det her, ikke? Det er meget ulovligt, så det må jeg aldrig gøre derhjemme. Det er kun fordi jeg lige har fået fri fra arbejde, jeg må have sådan noget på mig. Sådan ulovligt. Nej. Jeg skal bare lige åbne den. Nej, det går ikke. Jeg tager en lighter i stedet for. Hunger lighteren. Lad os få nogle clips ved det her spot her. Det er rigtig tæt på mig faktisk. Så vi starter nu. Jeg skal se her, der er både stairs, der er en bank her, og så er der et handrail. Der er faktisk hele to handrails. Men jeg er ikke så god til handrail endnu, så jeg har ikke taget det her. Men det skal nok ske på et tidspunkt. Det skal nok ske. Ja, bare tail whip. Heel whip. Yes, man. Tis, man. Det er dejligt. Hvad så, folkens? Jeg har lige været med Markus her. Jeg har været en 20'er på, at hvis han tager det her whale inden for 3 forsøg, så får han en 20'er. Og han har aldrig gjort det før, og han er pisse dårlig til whales. Og alle siger til ham, at han skal begynde at køre noget mere whale, sådan der. Og han sidder bare fucking luksus, ikke? Så nu giver vi ham lige et forsøg her. Der er ost i luften! Der er ost i luften! Jeg gentager, ost i luften! Go! Hvad mener du? Okay, så jeg har lige taget mit første handrail. For første gang i hele mit liv, mit første rigtige handrail. Det er jeg mega stoked over. Og Magnus han ville jo give mig en 20'er, hvis jeg satte den. Så det er det han gør nu. Så jeg får rent faktisk en hel 20'er for at have taget mit første handrail. Så det er bare et skud i kassen for mig det der. Nu tager vi ind på stationen. Synes vi har filmet nok her. Jeg har fået sat en banger og det hele, så det kører bare for os.
så er vi i toget. Og jeg bliver nødt til at vlogge. Jeg skal nok være stille alle sammen. Prøv i hvert fald. Folk de kigger sjovt på mig, når jeg vlogger. Det er grineren. Altså folk begynder at smile. Så man kan godt få noget godt ud af at vlogge. Og vi er på vej op til Snekkersten station nu, for at tage videre til Multiparken. Vi skal lige forbi Magnus' hjem først. Han skal lige have sit løbe, han skal lige have sin arbejdsbukser af, så han kan køre i underbukser. Nej, han skal bare lige have nogle nye bukser på. Fuck, det kunne være sjovt at køre underbukser en dag. Ja, det kan vi godt på et tidspunkt. Altså, når der ikke er særlig mange i parken, tænker jeg. Ja. Eller, vi kunne også skrive noget i kommentarfeltet, hvis I synes, at mig og Magnus, vi burde køre rundt i morgenkåbe på løbehjul. Ja, i morgenkåbe. Ja. Skriv noget i kommentarfeltet. Hvis der kommer 10 kommentarer med det eller sådan noget, så gør vi det. Okay? Så vi ses senere. Er du helt væk i hovedet? Jeg er brøndvarm. Slap af. Nok om min datter. Andale, andale. Bare hælde lidt brus op i det. For vi mangler det, mangler det. Der var en, der kiggede rigtig meget på mig derfra. Chikaler. Chikaler. Du betaler. Men mig og Magnus, vi er lige kommet ind i bussen fra Snekkersten station, så vi er på vej over til ham. Vi sidder bare lige og chiller i bussen, så jeg tænker bare, at vi ses, når vi har hentet Magnus' ting og alt det der, så smutter vi hen i parken efter. Yes, så vi ses hen i parken. Eller vi ses, når vi er på vej hen til parken. Ups. Yes, man. Okay, hvad så, man? Så er mig og Magnus på en måde på vej til Multiparken. Vi valgte, at vi skulle tage på Las Santas først, fordi jeg ville lige have nogle pomfritter. Prøv at se den der solenergiopladning, som er lækkert. Magnus, han havde, hvad skal du have? Kebab. Og Magnus, han skal have en kebab. Og en durum. Og en durum. Og en pizza durum. Og en kebab durum pizza. Kebab durum pizza. Bra. I ved først, ikke? Det lyder mega lækkert, så lad os få spise alt vores mad, og så kommer vi ned i parken, og så ses vi der. Åh, det kan jeg ikke. Hvad med den her? Det kan jeg ikke. Hånden. Okay, så vi er i Multiparken. Jeg prøver at tale lidt højt, fordi jeg ved ikke, hvor meget vind, der går ind i kameraet. Åh, okay. Ja, mig og Magnus, vi er i Multi. Og hele slænget er i multi. Åh, chikai! Åh, nok om min datter! Ja! Oh. Du har det for mig! Det har du! Det har jeg. Åh, men nok om min datter! Lente far, følg det! Nå, ja, vi skal have nogle clips. Åh, du kan droppe selv! Prøv lige at give mig, der skal sætte den rigtige på. Åh, nose manual! Det er ikke engang lov. Åh, nu er der clips! Bye.
okay, så mig og Magnus, vi har haft en lang session, og nu kommer Malone. Woo! Og Simone. Nå, okay, derovre. Hej ja. Venner. Det rimede. Okay. Jeg ved, at man kan se de andre. Jeg kan hoppe. Den er det. Nå, vi har det alle sammen mega godt. Mangler det. Brummer, den er helt galt. Brummer, den er helt galt. Jeg vil have en hel og råb, dreng. Det er mig, du skal finde. Dig. Okay, jeg kan spille dark. Nej, det er ikke så godt. Morgen, dark. Hvad så, YouTube? Jeg synes, vi skal gøre en rigtig god gerning i dag. Så har jeg købt en sixpack til ham, den hjemløse, der altid sidder derovre og drikker øl. Så tænker jeg, at vi går over og giver den til ham nu. Ja. Ved du hvad, nu kan jeg godt fortælle dig en ting. Hvad? Du får en halv træner her. Jeg skal ikke have noget. Nej, ved du hvad, jeg er fucking ligeglad. Ved du hvad, du skal ikke komme og give jeg forskellige noget, ting. Jeg har altså masser. Men ved du hvad, du skal ikke komme og give forskellige ting. Prøv her, jeg synes, altså, jeg gør noget godt her, så får man altid noget godt tilbage. Ved du hvad, for det første, så jeg ikke drinker. Nej, det vil jeg godt. Jeg vil bare godt gøre en god gang, du ved. Jeg får en par bajer her om aften. Ja, det lige så stille og roligt. Så længe du hygger dig, ikke? Så er det helt godt. Ved du hvad? Hvis jeg ser dig i morgen, ja, så får du den her klasse direkte med det samme. Du behøver ikke gøre det, men det vil jeg ikke. Det gør jeg. Det kan jeg godt sige dig. Kast på dig selv. Ved du hvad? Jeg er glad for dig. Endelig er nogen, der gider at sige hallo. Vi skal altså også snakke med de gamle mennesker, der er. Ved du hvad? Jeg er 62. Ja, det ved jeg. Jeg er ikke sådan en... Nej, hold nu op. Gå ind og sæt dig. Ja! Han er fuldt som en alge. Han er fuldt som en alge. Men prøv at høre, jeg skal videre. Fint nok. Ved du hvad, vi ses. Det gør vi helt sikkert. Nede dernede. Ja, pas på dig. Ingen hygge jer. Ja, lige meget. Det var gået ved, det var dope. Jeg fik det hele på film, faktisk. Jeg havde lige sagt en masse gode ting sådan der, om at vi lige havde givet 6 øl væk og alt muligt, ikke? Og så filmede mit kamera, ikke sådan der. Jeg havde bare filmet sådan der 2 minutter eller noget, og sagt alle mulige ting. Brugte du? Det er den der dumme knap, den der red knap, den virker ikke altid sådan der. Det er ordentligt tørne. Dumme tekniske problemer. Nu drikker de Breezer. Breezer Life! Nå, men I vidste ikke lige, at jeg kunne lave en tuck no-hander, og så også tuck no-hander double nose grab. Bare roligt, jeg kan en masse ting. Jeg kan en masse ting, som I ikke ved sådan her. All the happy days.